Hej derude. Det er jo helt utroligt, hvad man bliver udsat for, når man er ansat nede hos Kate. Fordi nu har chefen jo lige haft sendt mig på en smuttur til Spanien for at hente lækkerier til jer. Som I kan se her, så er jeg lige vendt hjem med kuffert og det hele. Jeg nåede jo ikke engang nyde gode vejr dernede, for jeg skulle skynde mig hjem med lækkerier til jer. Og det jeg har været nede og hente, det er nogle rigtig lækre spanske sandaler. Jeg skal se, jeg har kufferten fuld, og jeg kunne få plads til 6 forskellige lækre varianter til jer. Kan jeg lige vise lidt af det. Den ene, jeg har fundet frem til jer her, det er en lækker lille sag med kinahæl. Ikke så høj, og en rigtig god komfort. Det er der så på alle sandalerne. Så har jeg også fundet en rigtig, det jeg vil kalde en lidt disco-sandal. Og den er jo rigtig god til alle de fester, som vi skal til her i sommeren. Og selvom der er hæl på, er den stadigvæk behagelig og god at gå i, fordi den har platon foran. Så har jeg også fået en rigtig lækker lille Expedrilla-sag hjem til jer. Som jo har, selvom den er høj, har den en stor plateau, så den er også rigtig god at gå i. Den er så både med det kobber og det sort, så den går til rigtig mange ting. Rigtig lækker sandal. Og en rigtig lækker komfort. Jeg har også fået en til. Expedrillas, hvis jeg lige kunne finde den hernede i. Ja. Den er blevet helt væk i min sag. Den er røget hernede under i stedet for. Det var sådan en sag her. Som I også kan se er høj og lige til at stikke i. En rigtig lækker lille smutters. I en flot lys farve. Til når vi nu får brune ben. Så har jeg fået 2 rigtig lækre stiletter hjemme os. Også igen er de behagelige at have på, fordi de har platon foran. Den ene er med rem ned foran, og den anden med en bred rem over. Rigtig lækre begge to, og stadigvæk med en fantastisk komfort. Spanjolerne er jo kendt for at lave nogle lækkerier inden for fodtøj. Og til en rigtig, rigtig god pris, skal jeg jo lige huske at sige til jer også. Alle de lækkerier, I lige har set her, de ligger alle 6 varianter til 3,99. Så det er jo en rigtig, rigtig fantastisk god pris. Eller en fornøjelig god pris, kan vi jo sige. Så jeg synes, I skal komme ned og se til mig hernede, fordi at de går faktisk lidt stærkt. Jeg er næsten lige ankommet med dem, men der er rift om dem. Så skynd jer at kigge ned til mig, og rigtig god weekend derude.